Moin gutter. I dag har vi den 13. i 6. Og som I nok kan se på titlen af YouTube-videoen, så skal vi sgu have en push i dag. Det skal nok blive godt. Jeg er fandme frisk. Jeg har lige fået spist et godt måltid. Fået fri fra arbejde. Klokken er lidt over 9. Jeg er fandme pumped. Jeg er sikker på, at vi får vi får en god træning. Ja, det eneste, jeg sådan krydser lidt fingre for, at der ikke er alt for mange mennesker i fitnesscenteret. Men også hvis det nu skal være helt proppet, så vil det stadig ikke forhindre os i at få en god træning, så man ikke det går. Men i dag har vi så den klassiske rotation af øvelser på planen. Og vi starter altid ud med at ramme tricep fast. Og grunden til at jeg gør det er bare fordi ved min krop, så synes jeg lidt det er slækket, i forhold til de andre muskelgrupper. Så at prioritere triceps for mig, det synes jeg er en god beslutning for nu. Og jeg kan faktisk godt se her fra sidste år af, altså fra sidste cut til nu, så kan jeg i hvert fald godt se, at de er groet en god del. Så det er sådan, jeg er meget glad for det progress, jeg har lavet til videre. Men ja, dem skal vi ramme sådan 2 øvelser, og den kommer til at vise 2 øvelser. Og de består af sådan en tricep extension, som er fucking dejlig. Super lækker øvelse, den måde jeg gør den på. Der bruger mine lifting straps, hvilket jeg også kun kan anbefale til jer. Udover det, så faktisk bare sådan et V-bar på høstaven. Meget simpelt, men altså den rammer fantastisk. Den rammer sygt godt. Og ja, det er faktisk det for triceps. Udover det skal vi selvfølgelig ramme skulder. Og det kan vi bare ved en lateral raise på kabel og en shoulder press på en maskine. Og så er det faktisk sådan en 2/3 der er ved træningen. Og så tror jeg faktisk, at jeg vil prøve den samme øvelse, vi gjorde sidste gang, hvis der er nogen af jer, der kan huske den. Hvilket faktisk bare er sådan en upper chest fly, er det der hedder? Upper cable fly. Jeg tror det er det der hedder. Nej, upper chest cable. Jeg tror noget af det stil. Hvor man, man kan jo køre flies til lower chest, og man kan også køre dem til upper chest. Men man kan også køre dem seated, hvilket jeg er begyndt med her siden, eller ikke begyndt med, det er noget jeg gav et skud sidste push day. Og jeg synes det var fucking fedt. Det føltes sygt godt. Så den tror jeg faktisk bare, vi kan køre igen i dag. Fuck man, okay, solen den er lidt irriterende. Jeg prøver lige at holde mine fingre her, for ikke dække for meget. Nå. Men ja, den kører vi, og så... jeg skal lige holde øje, for at blokere solen. Anyway, den skal vi køre, og så skal vi køre en pec deck til lower chest. Fuck det. Okay, fuck solen. Det vil jeg ikke sige. Vi skal lige til højre lige nu, så det kan være, at det forsvinder til den. Se. Okay, så er det lidt besværligt her med solen, men altså, sådan er det. Der er ikke så meget at gøre ved det. Det er ikke fordi jeg har en eller anden måde, der kan blokere for det ud over mine hænder selvfølgelig. Skal I se? Okay, lidt bedre. Nå. Ja, de skal vi køre. Pec deck og upper chest cable fly seated. Hvis det er en øvelse, der hedder det ved jeg ikke. Men altså, I ser den senere, en fuldkommen crazy øvelse. Jeg så den på TikTok af ham, der TNF-diven. Han er også gigantisk, så jeg er rimelig sikker på, at nu slipper man siger. Altså alt det han siger, det giver rimelig god mening, så ja, hans råd tager jeg altid til mig. Men ja, det skal vi køre, gutter, og jeg føler mig så klar. Jeg ved bare, det bliver en god træning. Når mindre alle kommer til at skade eller noget, så skulle det forhåbentlig ikke være noget, der kommer i vejen som sådan. Men ja, jeg håber sgu også, I skal tage ramme en god træning nu, eller måske ser jeg det her, inden I skal ud og træne. Eller efter. Det er selvfølgelig også forståeligt. Men ja, det skal nok blive godt. Jeg har i hvert fald spist godt, som sagt. Været godt hydreret. Der er egentlig ikke så meget, der kunne komme i vejen nu. Nok on wood selvfølgelig. Men ved jo aldrig. Men morgenvægten ligger på 82,5. Hvilket faktisk er lidt skørt. I går havde jeg nok det værste cheat day sådan i hele cutten, jeg har haft indtil videre.
Jeg lavede sådan en hjemmelavet pizza. Fuldkommen crazy. Den blev så banger. Og så lavede jeg også sådan en steak tacos. Og faktisk lavet taco-brødet også selv. Altså tortillaen, you know. Jeg havde desværre ikke noget majsmel. Men hvedemel, det virkede også meget fint, så der var ikke noget at klage der. Det var sådan en fed bil. Så ja, selvom der var crazy cheat meal i går, så har jeg faktisk ikke taget på særlig meget. Jeg sagde også sådan et par videoer siden, tror jeg det er 2 videoer siden, der var et eller andet der skete, jeg ved ikke hvad det var. Selvom jeg spiste sådan i forhold til de kalorier jeg skal have, så droppede jeg bare sådan 1 kilo. Jeg var nede på 81,7. Så jeg tænkte, jeg kan godt tillade mig at lave et cheat meal, holde et cheat meal. Så det gjorde jeg så nu var jeg oppe på 82,5, hvilket er faktisk præcis der, hvor jeg gerne vil holde mig de næste par uger. Så ikke noget at klage der. Meget, meget fint. Vi er også godt lean. Man kan se abs, man kan se veins. You know, ansigtet er slim. Ikke noget at klage over. Slet ikke. Altså det er sådan pretty much perfekt. Jeg ved ikke lige helt, om jeg kan komme... Altså jeg vil gerne måske ned på sådan 82 præcis, men det er sådan, man svinger lidt rundt. Der ved jeg alle sammen godt, hvis I har været i en bulking eller cutting fase. Det er svært at sådan nå op på den præcise vægt og holde den konstant. Der vil altid være et eller andet off. Men jeg synes, det er jo ikke galt at sådan ligge på måske 81,8 den ene dag, og så ligger man på 82,2 den anden dag. Det er jo ikke verdensundergang. Det skifter jo, som I ved. Så det er ikke så galt, men ja, for nu, progress er fantastisk. Jeg elsker at se det fremskridt, vi laver lige nu. Det er virkelig motiverende. Især efter sådan at få et rigtig godt pump, men man ser sig selv i spejlet efter. Efter vi ramte ryg sidst, eller push sidst, det var så fedt. Det er bare sådan en bekræftelse i, at det man gør, det pay off. Det er rimelig banger. Men vi er snart ved at være der, så ved du hvad, jeg ender ikke videoen nu, jeg ender Car Talk delen nu, og så ses vi lige om lidt, når vi så skal til at køre enten tricep extension eller tricep pushdown, det må jeg lige se på. Men ja, vi ses lige om lidt. Shit, du. Jeg er lidt i tvivl om, jeg skal smide mere vægt på eller ej. Jeg tror også, den her 2,5 den kunne være fin. Den er faktisk 1,25, men ja, den tænker jeg godt lige kan tilføje en lille del. Men det var fint, 8 gode reps. Et sæt mere på den her måde, og så er det meget fint faktisk for den her øvelse. Så ja, lad os sige, vi videre til om 3 minutter, når vi så skal til at ramme det her sæt igen, bare med lidt ekstra vægt. Fuck. Man, det er crazy meget at mærke det, ikke? Det er så skør en følelse. Nå.
Så skal vi køre den her tricep extension, jeg fortalte jer om. Så jeg finder lige hurtigt et ræb. Og så ses vi lige om lidt, når vi skal tage om tricep extensions. Fuck, man. Jeg havde håbet på, at jeg kunne få den sidste der. Damn. Stadig et godt sæt dog. Men fuck, jeg havde gerne fået den sidste. Det var sådan, jeg så fast her. Jeg kunne bare mærke sådan, jeg var sådan 6 sekunder. Damn bro, jeg kommer ikke længere ned. Men så kunne jeg gøre det alligevel endnu et sæt. Ligesom det her. Og så kan vi op videre til skulder. Ja. Yep. Så lad os jo rest lidt, og så rammer endnu et godt sæt.
Så er vi done med den øvelse. Nu skal vi til at ramme shoulder overhead press på sådan en maskine. Jeg stod lige over, så ja, vi ses gerne med, når vi skal til at ramme endnu et godt sæt, ligesom det her, you know. Max intensitet, god eccentric, god form. Ja, det er bare sådan, det skal være jo. Fuck, man. Jeg kan godt mærke, at min skulder, de får mig flækker nu. Holy shit. Men ja, det var sgu det for skulderen. Nu skal vi videre til at ramme bryst. Jeg er lidt i tvivl, om jeg skal køre Smith Machine Press i stedet. Men jeg ved hvad, jeg tror vi vender hen til det gamle sted, hvor vi kørte tricep push down, og så kan vi lige køre nogle seated upper chest cable flies. Så det synes jeg lidt. Fuck, man, det føles så crazy good. Det er helt insane. Damn. Det var også virkelig en perfekt mængde vægt og perfekt mængde reps. Et sæt mere, samme intensitet. Så vi fandme godt kørende for upper chest. Så er det bare lige pec deck efter, hvor vi så skal ramme nogle lige så gode sæt som dem her, max intensitet. Og så er jeg fandme godt pumped up.
Shit, gutter. Fuck, man, den øvelse, den er så crazy. Damn. Jeg tror, det bliver sådan en øvelse, som jeg kommer til at switch rimelig meget rundt med, i stedet for incline chest press, holde rotationen kørende. Det er altid fint at skifte drøn, synes jeg. Men ja, lad os gå om for om pec deck, og lige få blikket vores lower chest også. Så ja, vi ses lige lidt. Så gutter, så er vi done for i dag. Fuck, hvor det dejligt. Jeg kan bare mærke, at min bryst den er bare fuldkommen pumped up. Nu kan vi lige se, nu har jeg sådan en goofy lille stringer på. Men, jeg har sagt det før, og jeg kommer nok også til at sige det stadig. Jeg synes low-key, den kan noget, når man har et godt pump. Men ja, lad os lige hurtigt se på det. Fuck. Shit, man, holy fuck. Kan jeg ikke se, hvad jeg mener? Det er sådan, det skjuler lidt, men det viser stadig det vigtigste. Det er rimelig fucking sygt. Det er rimelig banger, holy shit. Nå. Jeg kan godt mærke, at jeg skal til at blive klippet.
Fuck, hvad muskuler de er godt nok, de ser virkelig crazy ud lige nu. De popper sygt meget, altså det ligner legit, hvis man kigger sådan fra siden, ligner det lukker sådan en bold. No glaze til mig selv nu, men altså, holy. Lad os lige prøve at køre ind. Jeg ved ikke om, hvad fanden man kører den der side chest, men vi kan lige prøve. Holy shit. Prøv at se det fucking shoulder striation, sgu. Det er insane. What the fuck? Det er insane, hvor godt vi ser ud lige nu. What the fuck? Jeg håber, det ser i det mindste i nærheden af det så godt ud på video. Det må jeg sgu lige kigge. Nå, men jeg tror lige, jeg poser lidt for mig selv lige nu, gutter. Ellers kunne videoen tage sådan 5 minutter længere. Så vi ses inde i bilen. Sådan der, gutter. Så er vi done for i dag. Altså, jeg kunne bande så meget glæde, ikke også? Fordi shit, hvor var det en god træning. Holy. Så banger. Altså, der er ikke engang så mange ord, jeg kan sådan sige, bare fordi, you know, det er bare fantastisk, you know. Bare fantastisk. Alle øvelserne, de føles sindssygt godt i dag. Altså, både skulder. Ja, den der shoulder press, den ved jeg ikke, jeg ved ikke lige helt, hvad jeg kan gøre. Jeg får mærket som bedre min front delt, men udover det, triceps føles insane. Brystøvelserne, de var også sindssygt gode. Altså den der upper chest fly der. Please prøv den. Please prøv den. Jeg kan ikke forestille mig, at I synes, den er dårlig. Medmindre jeg laver dårlig form eller sådan noget, men bare lige kig på TikTok eller noget, eller I kigge på min video, hvis det er. Ja, den er så god. Så god. Udover det, you know, pækdækken, den er altid genial. You know, siden jeg sådan har brugt den, you know, så har jeg aldrig sådan vendt tilbage til noget andet, bare fordi den er bare så fucking dejlig. Men den har været taget, you know, så har jeg kørt et eller andet high to low cable flies, eller sådan noget lignende. Men shit, hvor er den bare lækker. Jeg elsker den øvelse så meget. Håber virkelig, de har den, og skal til at flytte til Aarhus. Men ja, altså pumpet, jeg tror ikke, jeg har set så godt ud nogensinde, faktisk. Jeg synes, nogle er lidt irriterende, at sådan på kamera ser det ikke lige så godt ud, når jeg kigger på spejlet, fordi der er sådan så ser på spejlet, så ser det ser virkelig crazy ud, synes jeg, objektivt set. Mest subjektivt, men altså, jeg synes, det ser virkelig godt ud. Jeg havde crazy shoulder striations, mine abs, de var vist på altså virkelig god leanness, og det er sådan, jeg behøves ikke nødvendigvis komme længere ned end det, for jeg ved, at jeg kommer til at tabe muskelmasse. Og ja, jeg føler, at jeg har det fint med min maintain på den her vægt nu. You know, der er ingenting at klage over. Altså, jeg er tilfreds med den måde, jeg ser ud. Jeg tror måske, jeg kan gain en lille smule og lige prøve at se, om holde ligevægt, you know. Prøve at se, om jeg måske kan blive lidt stærkere. Men jeg vil ikke gå i overskud, jeg vil ikke gå i underskud faktisk. Jeg synes, de der 82, omkring 82, you know, det er virkelig bare det sweet spot for mig, lige pt. Efter, jeg vil nok sige efter sådan slut juli, sådan omkring slut juli, så starter jeg med min lean bulk igen. Og så kan jeg blive større, you know. Og you know,
lave mere progress. Det her det er også fucking fedt, fordi vi laver også progress bare på en anden måde, you know, ved at tabe fedt og så videre. Det er også virkelig, virkelig motiverende at se sig selv, når man, you know, når man har abs og veins og sådan nogle ting, og ser godt ud, fordi det var på en måde, det er ligesom at få sådan en medalje til en fodboldkamp eller sådan noget, hvis I sådan kommer på førsteplads eller noget, I har kæmpet rigtig hårdt for det, og så får I den der præmie på en måde. Det er sådan det føles. Man træner i så lang tid, man arbejder hårdt, man holder sig disciplineret, man spiser ordentligt, man sover ordentligt, man you know, har styr på alle de ting, og så kan man faktisk se resultaterne lige foran sig i det spejl. Det er så dejligt. Hvis der er nogen af jer, der struggler med at træne, og måske er det sådan, at de træner sådan uregelmæssigt og så videre. Jeg ved det ikke. Det er svært for mig, synes jeg, og altid få mine venner, der spørger mig, hvordan bliver du disciplineret? Hvordan holder du motivation kørende? I don't know. Jeg synes, det er sindssygt grinerende at træne. Altså, hvad vil du have mig til at sige? Jeg synes, det er så sjovt. Jeg elsker det. Hver gang jeg skal ud og træne, jeg glæder mig. Jeg ser frem til det, you know. Det er sådan, så har du ikke brug for noget motivation, disciplin. Det er sådan, disciplin er sygt vigtigt, don't get me wrong. Men jeg synes ikke, at det spiller en så stor del for mig ved selve træningsstilen. Det spiller en stor rolle, når det kommer til kost og så videre. Men at komme ind i gymmet og så videre, intet problem. Altså, men det er sådan en ting, som ikke er den er der ikke fra starten af, medmindre I bare sådan, du ved ikke, elsker det og bare har altid haft kæmpe interesse for det. Men altså, mig personligt, jeg havde ikke kæmpe interesse for det. En af mine homies fik mig til at starte, og så var det bare sådan en lille ting, man gjorde 3 gange i ugen, og så, you know, så en dag, så klikkede det bare. Der skulle ikke meget med til, det var sådan, det her skulle da faktisk ret grine. Jeg kan godt lide at, you know, få et mærke, det her blod i mine muskler og se, de bliver større. Og jeg føler mig faktisk også bedre, og efter jeg er færdig, så får jeg pludselig noget dopamin. Altså jeg er faktisk glad efter min træning, jeg føler mig, det ved jeg ikke, jeg føler mig lidt stolt, at jeg, you know, at jeg har presset mig selv og så videre. Jeg kan se i spejlet, okay, jeg kan faktisk godt se nu, hvor mine muskler ser større ud, så jeg føler mig faktisk lidt bedre med mig selv. Og jeg starter ud som sådan en knægt på sådan, det ved jeg ikke, sådan jeg vil sige mellem 62 til 65 kilo. Måske sådan 68. Omkring der, mellem 62 til 68. Altså virkelig skinny. Og nu var jeg 82 kilo alene. Inden det der klage der. Og det er sket på sådan 3,5 år. Ja, det tager sin tid. Men you know, hvis det sker over en nat, så vil alle jo være fucking jack. Det er jo ikke sådan, det fungerer. Det kræver hårdt arbejde, det kræver disciplin. Og disciplin, som sagt, mest ved spisedelen. Med træningsdelen, der er det sådan en ting, det bliver bare rutine, you know. Jeg satser på, eller jeg håber, at der er mange af jer, der sådan børster tænder hver morgen og aften og så videre. Og det er sådan, man tænker ikke over det, you know. Det er bare blevet en del af ens hverdag, og man får det bare gjort. Og you know, på et tidspunkt så bliver der sådan, jeg ved ikke om jeg også har det sådan, når I for eksempel ikke børster tænder, så kan jeg sådan mærke, jeg føler, der er noget galt. Right? Man kan for eksempel mærke, at tænder de er lidt mere beskidt eller noget. Og sådan har jeg det også, når jeg for eksempel ikke træner og føler, der er noget galt med mig. Jeg føler mig lidt, det ved jeg ikke. Det er sådan, om der er noget, den vægt, der nogen kan lægge på en, den bliver på en måde løftet, når man træner. Jeg ved ikke, om jeg oplever det samme, men bare at være i sin egen verden, der bare fuldkommen lige logge ind i de, det ved jeg ikke, 1 til 2 timer, sådan 1,5 time, you know, kommer an på, hvor lang tid man træner, men lige være i sin egen verden, og på en måde stress relief, right? Det kan virkelig noget. Jeg kan kun varmt anbefale det. Og det er ikke nødvendigvis kun fitness endnu. Altså, nu er det fitness for mig, men altså, jeg har jo andre venner, der you know, træner op til maratoner og sådan nogle ting. Og der er nogen, der går til kampsport, og der er nogen, der spiller instrumenter. Det er alle de der ting med, at you know, man finder noget, man er passioneret om. Og you know, og gør det meget, og you know, holde dig disciplineret hele tiden. Det er meget, meget vigtigt. Det er meget, meget vigtigt i hvert fald. Men ja, gutter, jeg håber, I har nydt den her video. Jeg er ved at være hjemme, så den her jab-session for i dag, den er nok ved at afslutte. Ja, den er ved at være slut her lige om lidt. Anyway, tak for at I gad se med. Hvis der er nogen af jer, der er nået så langt, det sætter jeg stor pris på.
ja, smid et like, subscribe, skriv en kommentar. Det vil glæde mig. Og ja, jeg håber, I har en god weekend. Det er fredag i dag, så jeg håber, at jeres lørdag og jeres søndag kommer til at foregå godt. Og ja, ikke så meget mere at sige der. Jeg håber, I får nogle gode træninger de næste par dage. Og ja, I må have det godt, gutter. Snakkes.